Okay, hvis I ikke ser, at jeg går herned, så nok fordi jeg ikke har opdaget, at jeg ikke optager det her. Og jeg skal lige... jeg har glemt at sætte tid igen. Jeg skal gøre det lige præcis, når jeg starter. Ellers er det ikke. Virker det. Ellers går det ikke lige så godt. Jeg kommer herned, vand, noget jern, kul. Ja. Jeg tror, det er en masse, I ikke har hørt, men jeg har lavet min minigang længere nu. Hvordan kan jeg miste så meget liv allerede? Tænker jeg bare lige lidt over nu. Hvordan kan jeg miste alt det liv? Jeg skal lige løbe, så... Jeg skal nok lægge mere mærke til, når jeg stopper. Når den stopper automatisk, når den ikke kan optage mere. Og jeg får et tidspunkt også får jeg gjort sådan, jeg kan optage længere tid. Det gør jeg. Og så kommer jeg også til at... Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har lyst til at lave video, hvor jeg kommer til at se alt, hvad jeg har på min skrivebord. Alt. Men bare ikke ind i, hvad jeg har i mine mapper. Altså, fordi det kan godt være lidt bevæget. Nogensinde. Ikke. Der. Boom. Pow. Fuck, det var en virkelig, synes jeg. Så bare i hernede, først lille show. Undskyld. Jeg var det så, fordi jeg har hørt så meget af det. Kan ikke gøre for det. Det er ikke mere. Skyld. Så går jeg lige opad, fordi jeg har ting til kisten, og så mangler jeg gas, og så mangler jeg sten. Utroligt. Man siger, jeg mangler sten. Nogle gange så siger jeg mangler jord. Det oplever man næsten aldrig. Jeg mangler jord, vi har ikke noget. Hey, har du noget? Hallo? Hvorfor det? Trappo. Det bliver bare det. Bare i hernød. 1, 2, 3, 4. Jeg har glemt at tale. Ups. Helt. Det er ikke skide pinligt, synes jeg. Jeg bare tænkt, jeg bygger lige, bygger. Jeg har helt glemt, at jeg var i gang med optagelse.
Nogle gange så falder jeg bare sådan ind, og så er jeg bare helt stille. Hvis I kender det, så skriv. Eller hvis I har Minecraft, så subscribe og like. Så gik den bande. Subscribe og like mig, når jeg får lækker. Ja. Jeg vil gerne have I subscriber og vent. Jeg vil gerne have I subscriber og liker, hvis I er søde og synes jeg er lækker. Hvis I er piger, jeg tænker ikke så meget over, at der er piger, der siger sådan noget her, der spiller. Men hvis der er piger, der ser det her, så skal I skrive. Jeg er en pige, jeg elsker Minecraft. Jeg spiller det meget tit, og jeg synes du lægger. Altså, I skal skrive, jeg synes du lægger til mig. I har ikke set mig endnu, så det ved I sådan set ikke om jeg. Et spørgsmål til. Jeg elsker spørgsmål. Hvis jeg har en kæreste, så like eller subscribe, eller det behøver jeg sådan set ikke på grund af det. I skal bare hvad hedder det? Skriv. Jeg gerne have, I skriver comment. I skal skrive en comment. Skrive kommentar. Så har jeg med sport til. Okay. Ja. Hvis I får mig op på 100 subscribers, laver jeg en special, så laver jeg en konkurrence. Så får I lov til at være med i en af mine videoer. Det kommer til at jeg udtrækker en speciel en. Men det er først, jeg laver det. Det er først, når jeg er på 100 subscribers, så gør jeg det. Ja, er det lidt afpresning til at subscribe? Shit. Diamant! Diamant! Jeg forguder det her sted. Jeg skal bare op med det samme. Eller kunne komme op. Diamant! Undskyld, jeg skriger bare sådan med diamant i næsten ingen tid. Fuck mand, jeg forguder det her. Hvis jeg finder monster. Jeg tror ikke, der er monster, fordi det er ikke diamant! Fuck man! Diamant, jeg kan lave en brønde. Men det første jeg gemmer dem til, det er rustning. Jeg kan ikke helt huske, hvor meget man skal have for at kunne lave en hel rustning. Men jeg finder mere. Okay, jeg synes, jeg skal begynde at lave lidt. Når jeg har fået lidt mere jern, så skal jeg lave jerntools. Og guld bruger jeg som skov. Eller bare som i hovedet. Fordi guld er noget. Det synes jeg i hvert fald. Og undskyld, jeg råbte det. Ja, vent. Ja. Jeg skal bare se, om jeg stadig var i gang.